Hej, mit navn er Morten Larsen. Her er nogle klip fra Omni TV, som jeg tilfældigvis havde på min PC. Håber I nyder dem, hvis I gør, så husk at subscribe og like og ind på main channel og følg det, eller jeg bliver sur. Godmorgen. Okay, hvis godt det føles som muligt for en person at række sin tunge ud og røre sin hvad hedder det, sin hage. Altså imens de åbner mund. Det er så, du skal prøve at gøre det. Prøv at gøre sådan. Prøv at se, om du kan ramme din tunge med hvad hedder det, hagen. Hej. Hvad kan du ikke finde ud af? Hej. Hvad? Er det en lænestol, du fik i øjet? Er det en giraf? For kvickly. Bro, jeg kan høre mig selv. Skal vi lade en pind? Lige præcis. Noget tid senere, så beslutter Morten sig for at finde champion.dk, imens han streamer Only TV, og så sker der det her! Kan du synge en sang for mig? Ja, det kan jeg. Oh my god, det kan jeg. Hvad skal jeg synge? En fødselsdagssang? Yeah. Okay, skal vi lave den med instrumenterne, eller skal vi lave den klassiske? Den med instrumenterne. Emilia har fødselsdag, og det har hun nu, og det er i dag. Emilia har fødselsdag, og det har hun nu i dag. Og hør nu her, hvor kan så jeg kan spille, vil og hør nu her, hvor kan så jeg vil spille. Emil, jeg har fødselsdag, det har hun nu, og det er i dag. Emil, jeg har fødselsdag, det har hun nu i dag. Og hør nu her, hvor kan så jeg vil spille, vil og hør nu her, hvor kan så jeg spille, vil. Emil, jeg har fødselsdag, og det har hun nu, og det er i dag. Emil, jeg har fødselsdag, og det har hun nu i dag. Og hør nu her, hvor kan så jeg ville spille vel. Og hør nu her, fuck it, hvor meget jeg ville klappe. Hurra, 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 mange tak. Mange tak. Sky! Mange tak. Ja, jeg er fyr af Morten Larsen. Tak. Tak, mine damer og herrer. Tak. Husk at subscribe, eller jeg ikke er lige i morgen. Ja.